Kærlighed med og uden ord, når vi ikke tror, men ved om denne altings egentlige beskaffenhed. Hvor øjnene bliver ved at se, uanset hvad der måtte ske, det der i hjertet og himlen og jorden bor, i hver eneste søster og bror. Så vi i tykt og tyndt ikke forfalder til at slå mønt, men holder os på den vej, der er bestemt for dig og mig. Vores sandhed og kærlighed i livet, i hver situation som mulighed givet, bereder os den virkelige glæde, der viser sig som en lang kæde af beviser på virkeligheden, vi kan være i og af hele tiden. Så livet bliver en overgivelse til det i os, der ved af naturlig tilsigelse, at leve i overensstemmelse med vores bestemmelse. Hvor vi tager vare på denne jord, og alt og alle, der på den bor, som den største berigelse, livet giver os som velsignelse.